Og det lille kort klip. Der var et fint bad, jeg kan høre. Der er der råber måske i Frederikstad i fribad, og det han ikke kan høre. Og okay, den her mark her må være til den heste, halløj. Men simpelthen, vi er løbet tør, vi er tør for strøm. Og I kan også høre lyden, så jeg vil simpelthen gå den her vej her. Og jeg har tænkt mig at gå dobbelt så langt, helt op til Kongevejen i 5 km herfra. Så vi sparer lige på strømmen her.